Jeg vil gerne have lov til at udtrykke min store tak for 2023. Jeg vil gerne have lov til at sende en hilsen til alle jer, som har været med i galleriet, som har været omkring galleriet, og som har bidraget med at gøre vores hverdag til en festdag. Det har selvfølgelig været med op- og nedture hele vejen igennem. Men når vi kommer til nytårsaften her om ganske få øjeblikke, jamen så må vi bare stå tilbage og sige tak, fordi I er der. Kunstnerne har været fantastiske. Jeres kvalitet, jeres bidrag med kunst, som har givet inspiration til rigtig, rigtig mange skønne kunder, både private og offentlige og virksomheder, har nydt godt af det arbejde, som I har udført hjemme i atelierne. Når det alt kommer til alt, så handler det her jo også om en investering i livskvalitet. Det handler om, at vi skal finde inspiration i vores hverdag, og den kan vi blandt andet finde igennem kunsten. Kunsten kan noget, som intet andet kan gøre, og det er det, som vi hver eneste dag går på jagt efter, og vi så samtidig gerne vil dele med så mange som muligt. Tak til kunstnerne, tak til gæsterne, til kunderne, til alle jer, der nyder godt af vores service. Og tusind tak til mine medarbejdere i Galleri NB, som har rykket sammen i bussen og har gjort det lettere at være her dag for dag. Tak til Danske Gallerier, for hvem jeg har været formand indtil videre. Og tusind tak for et skønt år til jer alle sammen. Vi ser frem til 2024, hvor der kommer mange nye spændende ting. Blandt andet så ud over de mange spændende soludstillinger, som vi planlægger, og gruppeudstillinger, som skal gøre vores rum livlige og spændende at besøge, så laver vi også et nyt NBX. Et NBX Immersiv, hvor vi inddrager digital kunst. Og det er en ny verden, som vi glæder os rigtig meget til at vise frem. Velkommen til 2024. Vi håber at se jer alle sammen i det nye år. Tak.